Hej. Du er nok nået hertil, fordi du har brugt QR-koden nede på Østerskovs litteraturhistoriske kunstspil. Du har måske pakket ud, og du har måske prøvet at bringe kortene i orden og prøvet at finde på spil, hvor du skulle samle stik. Jeg hedder Vejle Jensen, og det er mig, der har designet det her undervisningsmiddel, /spil. Og det har jeg gjort på den her måde, fordi jeg gerne ville have dig til at tage ejerskab over processen, selv gøre det, som man kunne bede eleverne om, følge deres frustrationer, gøre det samme som dem, og så måske selv få idéer til, hvordan du kunne bruge det her undervisningsspil i din undervisning. Fordi sådan synes jeg, at undervisningsmidler fungerer bedst. Men det kan selvfølgelig være, at du har brug for noget inspiration, og det er jeg her for at give dig. Hvordan spiller man spillet? Ja, egentlig er det jo meget simpelt. Der findes 2 slags kort. Der findes dem uden brun kant, og så findes der dem med brun kant. Og jeg plejer altid at starte med at give mine elever dem uden brun kant, og så beder jeg dem sådan set bare om at samle puslespillet. Nogle gange gør de det rigtige i første forsøg, andre gange skal de bruge lidt flere. Men jeg går i hvert fald rundt til dem, kigger på deres proces, hører deres snak, og når de så gerne vil have, at jeg godkender, hvordan kortene ligger, nogle gange gør de det faktisk rigtigt i første forsøg, andre gange gør de det forkert, og så er det, jeg siger til dem noget i retning af, det er forkert. De bliver frustreret, og så må de jo gøre det om. Men hvis de stadigvæk ikke kan få kortene til at passe sammen efter nogle forsøg, så begynder jeg at give dem nogle hints om, at for eksempel at deres tekstrække ligger rigtigt, men der er 2 kort, der ligger forkert, eller at deres billedkort i enderne er det rigtigt nok, men inde i midten, der mudrer det en lille smule rundt. Sådan så jeg ikke bare giver dem svaret, men giver dem nogle hints til, hvordan, gåden, puslespillet kan løses. Nogle gange så opsætter jeg konkurrencer mellem eleverne, men om du vil bruge den slags kompetitive, konkurrenceprægede metoder, det afhænger af dine elever, og det er dig, der kender dem bedst. Spillet fungerer selvfølgelig bedst, hvis du kan alle kortene udenad. Så derfor er der her på siden et cheat sheet, som du kan gå rundt med. Når mine elever har samlet alle de hvide kort rigtigt, så plejer jeg at give dem de brune kort med billeder på og beder dem om at lægge dem i den rigtige rækkefølge. Her er opgaven at forbinde tekst med billede. I nogle af dem er det selvfølgelig også bare at sige, Tordenskjold ligner rimelig meget Ludvig Holberg. Og nogle gange er det også at sige, jamen altså hvis det handler om en konge, så er det nok Christian den 4. Det er også en proces, hvor vi jo starter med et naivistisk, meget simpelt motiv til, at vi bevæger os op gennem tiden til noget kompliceret, der handler om samfundsforhold. Så sådan kan man også anskue det, og det er den slags hints, man kan give sine elever, hvis de ikke kan lægge kortene rigtigt. Så er der desværre brudstykker af tekstkort, og igen er det sådan, at hvis det handler om drab, så er det nok noget med vikinger. Hvis det handler om en brudefærd, hvor der er en, der sidder og græder, handler det så om noget i middelalderen, hvor man havde en forpligtelse over for familien. Hvis det er en simpel salme, der handler med noget om Gud, så er det måske der, hvor dansk bliver til et skriftsprog. Hvis det handler om en konge, så er det nok barokken. Hvis det handler om noget satirisk omkring kaffe, så er det oplysningstiden. Og hvis det handler om et grantræ, ja, så er det romantikken. Og hvis det er Herman Bangs indre monolog, så er det det moderne gennembrud. Det er det, eleverne skal gennemskue, og det er det, du skal hjælpe dem til, uden at føre deres hånd, om man så må sige. Eller det er i hvert fald sådan, jeg gør. Når hele spillet så ligger rigtigt i en stor firkant, så skal du bede dine elever om at huske kombinationerne udenad. Så siger de formentlig og nej, det kan vi ikke. Og så siger du, det kan du godt. Hvis du nu laver en huskeseddel til dig selv. Du kan jo nok godt huske, at spillet starter med vikingetiden, så det må være den første periode. Hvad handler vikingetiden om? Hvordan fortalte man historier på det tidspunkt? Ja, det kan du nok også godt huske, at det er noget med mundtlige beretninger. Så er kunsten ikke så avanceret på det tidspunkt,
Og så kan du nok også huske, at den tekst, som er i spillet, det er noget med drab. Og sådan kan du bede dem om at lave den proces, hvor de selv prøver at lave nogle forbindelser mellem alle kortene, så de kan prøve at huske dem alle sammen. Når de så har forsøgt at huske alle kortene så godt som muligt, så kan du bede dem om at finde på nogle spil, som de kan spille med dem, eller du kan introducere nogle spil. Et nemt spil er for eksempel vendespillet. Og vendespillet fungerer jo bare på den måde, at 2 kort inden for samme tidsperiode passer sammen, så her passer H.C. Andersens tekst sammen med Lundby-maleriet. Og her passer Kunstneren bliver til et geni sammen med romantikken-korten. Hvis dine elever spiller det, og har det sjovt med det, ja, så kan du jo gøre det sværere ved at sige, at et stik er alle 4 kort. Det spilles på den måde, at man starter med at vende 2 kort. Hvis de 2 er rigtige, må man fortsætte med at vende det 3. kort. Hvis det også passer ind, så kan man vende det 4. kort. Du kan sådan set også spille fisk. Du blander alle kortene. Hver spiller får 2 til 3 kort, lidt afhængig af hvor mange de er. Resten bliver lagt i en bunke på bordet. Og så er det spillernes opgave at få et helt stik på alle 5 kort, ved at afkræve de andre spillere efter tur alle de kort, som de har, der tilhører en serie. Hvis du ikke kender reglerne til fisk, så er jeg sikker på, at du godt kan finde reglerne på nettet og omsætte det her spil til et spil fisk. Det kan være, at du selv har nogle idéer. Det kan være, at et af de her kort er sortepær. Hvem ved, du må bruge det her undervisningsmiddel, ligesom du vil. Det kan også være, at du har nogle elever, som er ordblinde, og indrømmet, der er det her spil ikke specielt venligt over for dem. Der er for meget tekst. Der findes selvfølgelig apps, som de kan bruge, men jeg plejer at bede mine elever om at læse kortene højt, og det plejer de at være rigtig søde til at hjælpe med. Måske har du andre gode idéer til, hvordan man kan få spillet til at fungere med ordblinde elever. Hvordan du egentlig bruger det her spil undervisningsmiddel, er egentlig op til dig. Klassen kan gøre det i fællesskab, de kan gøre det i grupper, de kan gøre det på mange forskellige måder. Jeg håber i hvert fald, at du kommer til at synes, at det er sjovt og eksperimentere med. Og husk, at det rigtige svar på, hvordan korten skal ligge, er her på siden.